Men det er vi godt nok i gang med, og man har virkelig set vores hold, der er blomstret de sidste par uger, og kan man bare få rigtig meget med for de her personer. Jeg ser bare mange af de samme ting, den her unge mand, han går rundt med, og man kan godt se, hvor han er lært op henne. Der så vi igen en fin chance til Kasper Høgh, så må vi se, om det er en til en udskiftning, eller hvordan de vurderer det. Magnus Christensen skal også ind, kan jeg se. Ja, det er jo altid det, der er svært ved de her træningskampe. Det er jo, at det er ikke alle klubber, der kan det. Og det er jo, det er jo bare en af forskellene, udover niveauet måske generelt. Men, ja. Her ser vi så Kasper Kusk. Ja, Frederik Børsten kan så ikke nu ind til. Ud fra de spillere, vi også har med, altså i form af Dieter og Høgh og Dani og Mankva og Oliver Klitten, som er gode omstillingsspillere. Så skal vi se. Nu kommer Margarit så igennem. Kommer Karpenberg og godt ud og blokerer. Ja, bolden springer så for Luka Prip, men det kunne ellers være blevet en fin chance. Ja, det virker som om OB, de har en meget god stamme, at de, altså også med Allemann, så vi lige her, der lige helt rutineret fjernet Dieter, ikke? Ja. Og det er så... Ja, der fik vi så OB's første store chance, halvstore chance til Luka Prip. Diamanter, der lige pludselig viser sig at blive vores bedste over kort tid, ja. Nu vil vi se en fejl her. Mathias Nygaard, ja. Og en fin chance til Akbo, der. Han har altså lavet 6 mål på U23-holdet, og det er altså sjældent, vi ser det i Hobro i sit. Ja. I øvrigt kunne det se ud til, at både Vladimir Privic og Markus Hansbo kunne komme ind igen. Så er vi Fabio Schneider. Ja, Pallesen kan gøre meget fint indlæg fra Kasper Gedsted, og så har vi så scoringen her fra... Jeg tror, det var Frederik Børsting, der fik hættet den inde ved bagerste stolpe. Ja, det var det. Ganske udmærket løsning, de får lavet her. Flot indlæg fra Kasper Gedsted, og der er også lige en thumbs up fra Frederik Børsting i retning af Kasper Gedsted. Så der skal lige nogle relationer ind igen, og sådan noget. Det kan jo være til vores held i den her situation. Godt spillet igen her, Gedsted. Og fin aflevering for Kusk. OB kunne faktisk godt have haft en 2004 mere med her igen, hvor vi ser et rigtig, rigtig fint OB-angreb. Christoffer Pallesen. Ja, og Avancini, han begår et straffespark. Kommer lidt sent ind i den. Ja, det er svært at se, om Avancini, han faktisk rører bolden først. Det, om ikke andet, så jeg tror, det er fair nok, der er dømt straffespark. Der, det er så Kasper Kusk, der får scoret til 2-0. Ja, den er sparket sikkert ind. Kunne man ellers godt have undet Jakob Sandnik, som ikke har fået så mange kampe og fået en succesoplevelse, men det er jo også meget sikkert. Straffespark, ja, som Kusk kan levere her. Der har været bud efter det, Jørgen Før, når han har sparket straffespark. Så ser vi sådan... Nå, ja. Et forsøg for Jota, der lige har set, at Andreas Hansen... Han... Jeg tror også, vi rundede det i... Før, at det er jo det, der er forskellen på de her to klubber. Det er, at OB, de har altså 22 spillere, tænker jeg, som alle sammen på en eller anden måde kan gøre sig gældende i Superligaen, ikke? Og så har vi Fabio Schneider på... ja, den ville han gerne have scoret på. Det er jo klart, som prøvespiller ville han gerne efterlade et stærkt indtryk. Og det er jo derfor, vi har så svært ved at... Øj, der er der hånd på, umiddelbart. Nej. Ja, det var godt nok, det var tæt på, det var Tygonsen, han havde skruet direkte på Jørgensberg. Og her får vi den. Ja, der kan vi se, ja, den er godt slået. Og så er der... Nej, det er hovedet, som... Det er hovedet. Det er mig, der tager fejl. Ja, han kommer ligesom ind og forvirrer ham der, men det løber lidt har selvfølgelig ikke en stor betydning nu. Nej. Nå, Mads... Jeg vil slutte af med at sige mange tak for, at du gad at være med kommentator i dag. Det her, det ender altså 2-0 til OB efter en spændende og underholdende kamp. No, first of all, great conditions, good weather, good pitch, and Hobro, I think, was very good into bringing the best players, so it was a good test for us, and in that sense, important to see some young players, to give them more minutes, some players that perhaps lately
Have not been playing that much, but still a good opportunity for them to get good minutes and quality. And then we're now going to face some days off, so it was important to give to the whole squad a lot of minutes. So in overall, I think it has been a good friendly game, perhaps much better the second half than the first one. I think we had a very good period in the second half, but I'm quite satisfied about what I've seen. And now there's a week and a half until the next match in the Super League against AGF. What is the process going to be until that game? Yeah, obviously we need to now rest a bit. It has been the last month has been with a lot of games, with a lot of training, so we're going to give on this international break some days off for the guys. They need it as well. And then when we are back, it's about getting really strong to the best we can to prepare the game against AGF. We know that it will be a very important game for us, away, a difficult game always, but I think that the guys are kind of excited about this game, and I'm sure that we're going to compete well. But now, as I said, time to recover, trying to rest, and then prepare the game properly when we are back next week.